Det er torsdag morgen. Haley er ikke i skole nu, fordi hvad skal du nu? Jeg skal til Ørland. Mm-hmm. Det er torsdag, vi har ventet nogle måneder, som var sidst. Og lidt over en måned, og nu har jeg lige igen en tid. Og den her gang er det en morgentid, så vi har stået lidt længere. Og så afleverer vi hende i skole bagefter. Så nu skal vi lige tøle ind, og det er stadigvæk hendes høje ører, der gør meget ondt. Jamen, den er blevet rykket. Nå. Den der stod der, den var så dyr. Okay. Hvad, Haley, hvad skete der langt om længe den her gang? Hvad sagde de, du skal nu? Hvad skal du på tirsdag? 3. Så nu skal du have lagt det drink, jeg har prøvet at få siden februar. Hvorfor måtte jeg ikke få det i det sidste par gange? Det er fordi, de troede, du selv kunne klare det, fordi du er så stor en pige. Men det kunne de nu ikke. Selv kan klare det, hvad betyder selv fjerne det? Hvordan selv fjerne det? Jamen, det ved jeg heller ikke helt. Kom, vi kan. Stop her. Kan du trykke her, Zoe? Nej, du skal lige have lidt hjælp. Den der. Men Haley, du var god til at være til ørelægen. De kunne slet ikke høre noget på det der øre, sagde de. Mm. Så Haley, er du klar til at komme i skole? Nå, ja, det smider vi ud her i hans kraldspand. Får man at tykke gummi med i skolen? Jeg har ikke op at tykke gummi. Fik det op på cykelen, ikke? Åh, oh, ja, meget ja. Gode. Fordi så ja. Fik en pakke med to, og så fik jeg det. Ja, det er bare en skraldespand lige der. Ja. Okay. Nå, jeg ligner. Lort. Jeg afleverede hele efter, vi havde været til ørelægen. Men det er ingen hemmelighed, at jeg fik migræne i går, og den er kun blevet der i nat. Og nu har jeg lige taget nogle piller igen. Ja. Pandemier, det hjælper overhovedet ikke. Men så jeg har været hjemme, som jeg aldrig har været i skole. Så jeg sidder og set film, en Sonic-film, tror jeg. Og så spiser vi frokost. Er den god? Ja. Det er her faktisk en film, Ejer og Skæv. Er det en serie? Ja, nå, okay. Det er god, Ejer. Der er en god, Ejer. Men Tove, du har hygget dig med den i hvert fald, ikke? Du kan godt lide at se den. Ja, og jeg har ikke noget god. Ja, jeg har prøvet at sove, men jeg har kunnet sove. Men nu er jeg faktisk på vej ned for at møde med en veninde, fordi vi lige skal snakke omkring sove og skole. Fordi jeg skal til et møde omkring det, så hun tager med. Og så bagefter skal jeg lige aflevere sove hos min anden veninde, så hun kan passe sove imens. Jeg ved det ikke. Jeg prøver. Jeg må se på det. Så nu skal jeg til møde med migræne. Ufedt. Nu er vi været hjemme. Og vi fik McDonald's meget hurtigt. Mor, hun er skidtmads. Nu skal vi til gymnastik, og jeg tror faktisk, vi kommer for sent. Ja, hun er også kastet op i den på. Og jeg har misset tiden. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad tid du skal til gymnastik lige nu. Så tror jeg faktisk, vi kommer for sent. Men vi kunne ikke gøre det hurtigt alligevel. Nej. Det er blevet næsten morgen. Min migræne er lidt bedre. Jeg var fuldstændig færdig i går. Efter gymnastik blev pigerne puttet, og jeg sad på sofaen ned til i seng. Men tak fordi I smed. Giv os lige en ordentlig like. Abonner også lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej.